Vi skal til øh, en tidlig kristen martyrberetning, og øh, jeg blev lige i pausen bedt om, om vi kunne huske at sige, hvem vi, øh, vi er. Fordi det er nok ikke er alle, der kender os. Og øh, jamen, jeg hedder Jacob Engberg, og ja, der er også lidt forvandling i den her historie, fordi øh, jeg var først historiestuderende i Aarhus. Der har jeg min kandidatgrad fra. Så blev jeg phd studerende her i Odense, øh, Syddansk Universitet, også historie. Men så efter det, og det er 20 år siden nu, så fik jeg en etårig postdoc på det teologiske fakultet på Aarhus Universitet. Så så har jeg forvandlet mig til teolog, kan vi måske sige. Og der er jeg nu så på, på, på kirkehistorie, men er omvejs så kommet til at undervise halvdelen af min tid på historie igen i Aarhus. så Sådan er der nogle forvandlinger i det også. Vi skal tale om en øh, spændende tekst, synes jeg. Perpetua-martyret, som er en tidlig kristen martyrberetning. Og vi kan datere den øh, ret nøjagtigt, blandt andet ved hjælp af det her med, hvad der sker med ham, Geta, som øh, Jakob var så venlig at fortælle os en hel del øh, om. Øh, og øh, den kan vi altså på den måde datere ret nøjagtigt, fordi den omtaler Geta som som Caesar og ikke som Augustus, og det passer til årene 200 og, nej, det passer til årene 198 til, til 209. Øh, så teksten må være skrevet der øh, imellem. Det kan vi også datere ud fra andre øh, ting. Men nu skal vi øh, i gang med det, jeg egentlig øh, ville øh, sige. Og det skal handle om øh, martyrernes øh, køns- og statusforvandling i øh, den her øh, tekst. Og øh, det vi ser bag mig her, det er øh, en meget smuk øh, mosaik fra øh, en øh, basilika fra det 6. Øh, øh, århundrede øh, og så fra, fra Istrien øh, i Kroatien nu. Øh, og øh, det øh, man kan se, det er. Øh, øh, Jesu mor og så øh, Jesu barnet på skødet øh, og så kommer øh, de vise mænd øh, med gaver og så øh, kommer der nogle andre på den anden side med gaver blandt andet ham der har bekostet øh, basilikanen han kommer med en model af, af, af kirken i i hånden jeg kunne måske prøve at pege her altså der kommer han med en model af af, af kirken øh, så det er jo sådan meget fornemt at sætte sig ind på en lille øh, plads øh, der så øh, kan I se nogle fødder heroppe og det er alle apostlenes fødder og i midten af dem, det kan vi overhovedet ikke se, men der har vi altså Kristus, og det er så apostlerne, der kommer til, til Kristus. Og så det, der er på buen her, det er ligesom der er 12 apostle deroppe, så har vi 12 kvindelige martyrer her, og så øverst oppe øh, Guds lam, altså så Kristus øh, igen. Så de her kvindelige martyrer kommer sådan set ind på samme plads som apostlerne heroppe, og de kommer til Kristus. Øh, og to af de. Kvindelige martyrer, vi har øh, på her, og vi får et billede af en af dem øh, senere, det er Perpetua, og det er Felicitas, som har givet navn til den her tekst. I nogle håndskrifter hedder det simpelthen bare Perpetuas Patio, og i andre er det Perpetua og Felicitas' Patio. Som vi skal se, så er der faktisk flere, der dør her, men de får dermed en, en hovedrolle i, i manuskripterne, og har også en hovedrolle i teksten. Og her altså i 500-tallet er de sat ind på en meget, meget fornem øh, plads. Det får de sådan set også i teksten en fornem plads, og det er det, vi skal prøve at, at tale om. Øh, og øh, der, hvor øh, teksten giver dem stor status i forhold til, det er i forhold til alle mulige øh, andre aktører i øh, teksten. Gud og Kristus har de stor status i forhold til engle en navngivet biskop, en navngivet præst, en af martiernes brødre, Perpetuas brødre, djævlen sejrer de over, Perpetuas far bliver besejret, romerske guvernører, en tribun, en optio, en vagt og en gladiator. De tager simpelthen hele turen og får højere status end alle modstanderne og oh, modstanderne hernede. Selvfølgelig får de ikke højere status, end Gud og Kristus, men de har en høj status hos dem. Øhm, Marcel øhm, havde indledningsvis sådan en model, der sagde, at guder er cool, mennesker er semi-cool, og dyr de er ikke spor cool, var det ikke noget i den stil. Øhm, og øh, hvis vi nu går ind zoomer ind på menneskerne, så øh, den normale, det normale statushierarki vil være, at dem, der står øverst her, de er lidt mere cool, end dem, der står nederst. Altså en guvernør og en dommer, han er en hel del mere cool, end en anklaget og en dødstund. Kan vi ikke godt blive enige om det? Men i den her tekst, der bliver de her statushierarkier, de bliver altså flippet. Den dødstømte og den anklagede vinder over guvernøren og, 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 og dommeren. Datteren vinder over faren. En dødstømt fødende slaveinde hun vinder en diskussion med en soldat, der er fangevogter. Hvad er det nu for en tekst, vi har at gøre med? Jo, den, den øh, passer ind i øh, teksthistorien ved at være øh, sammen med nogle andre tidlige kristne øh, martyrberetninger. Og vi har ikke så voldsomt mange. Vi har rigtig, rigtig mange vold, øh, martyrberetninger, men ikke ret mange er skrevet og bevaret fra den øh, samme tid, hvor de her forfølgelser foregik. Og hvis vi ser på perioden før øh, den dekiske forfølgelse i 250, hvor vi har en del martyrberetninger fra, men perioden før det, så er vi faktisk nede på, på fem. Så man plejede at sige ni. Barnes allerede i en artikel for 68 kom ned på seks. Jeg synes faktisk, vi skal ned på, på fem. Så det er jo lidt deprimerende, det her. Det er måske lidt ligesom statueforvandlingerne, at man får hugget væk. Men, men perpetua, der, er vi, der er vi på god grund. Det er simpelthen en samtidig tekst. Der er et meget tidligt tekstvidne, allerede en tekst, der dateres til 210, omtaler den her tekst som en, en tekst, der er bevaret, og endda på en måde, hvor vi kan se, at den er bevaret på den måde, som vi også, øh, som vi også har den. Så der, der er vi altså på, på rigtig god og sikker grund, at den er i, i, i den forstand samtidig med, med begivenhederne. Her har vi øh, Perpetua igen fra den her øh, basilika i, i, øh, i Istrien, så der er vi lige zoomet ind på, på, på hende. Teksten har vi bevaret i, tror det er, ni håndskrifter, latinske håndskrifter fra 9. og 10. århundrede. Og så har vi fra 10. århundrede også en græsk oversættelse. Og da den blev genfundet i 1800-tallet, så førte det selvfølgelig til en kortvarig diskussion om, hvad er så egentlig uh, autentisk. Og det endte med, at ret klart man fik konkluderet, at det må være det latinske. Og det bygger blandt andet på, at der er sådan ret i øjnefaldende sproglige forskelle på forskellige dele af den latinske øh, tekst. Det kommer vi tilbage til. Hvorimod den græske den er sådan harmoniseret, så det, det tyder på en, en, øh, en oversættelse. Øh, teksten er en enestående tekst øh, på den måde, at den er sammensat af forskellige dele, og de her forskellige dele har tre forskellige forfattere. Vi har en øh, redaktør, som har samlet stoffet og skriver en kort introduktion, og så i kapitlerne 14-21 beskriver, hvad der rent faktisk sker med martyrerne i arenaen. Men derind imellem har vi to dele, der er skrevet af hver sin øh, forfatter, øh, og den ene er øh, en kvindelig martyr, Perpetua, som har givet navn til teksten, og den anden er skrevet af en mandlig forfatter, øh, Saturnus, som var Perpetua og de øvrige... Martyrs lærere, de var dobskandidater, de øvrige martyrer, og øh, de bliver øh, pågrebet, og øh, læreren bliver lidt bekymret for, at øh, kan eleverne nu klare sig af ham, så han melder sig selv. Øh, og øh, ja, øh, så den, den er simpelthen skrevet af tre øh, forskellige øh, personer. Og det bliver selvfølgelig også i øvrigt diskuteret i forskningen. Kan det nu være rigtigt? Det er måske næsten for godt til at være sandt, det her med, at vi har en kvindelig martyr, der skriver om sig selv. Øhm, det skal vi ikke diskutere her, men der er faktisk meget vigtige grunde til at øh, holde fast i, i, øh, i, i det her. Vi kommer til at se, at der kunne være nogle samtidige læsere, der kunne godt være ret fortørnet over det, der står i den her tekst. Øh, og øh, dermed, hvis det var et falsum, ville de måske har haft mulighed for at øh, bestrive ægtheden af de her øh, overleveringer. På næste slide her ser vi øh, en samtidig øh, tallerken fra romersk øh, Nordafrika, øh, og det var jo meget populært med den slags motiv af dyrekampe og gladiatorkampe og lignende på, på servicen, øh, og det har vi altså også øh, her. Og det vi konkret ser, det er jo så altså en, en mandlig øh, fange, der er bundet til en pæl, og så er han ved at blive angrebet af en løve. Og det gjorde man jo ofte i Gladiator, eller i, Sudol, i arenaens underholdning, altså at de dødstømte kriminelle var det mænd, bandt man dem ofte, fordi sådan den kønsstereotype opfattelse var, at mænd kunne finde på at sætte sig til modværve, og så fik de måske skræmt de her dyr væk, og så blev det ikke særlig underholdende. Men der har vi så nogle eksempler på, at kvinder kunne man finde på at slippe løs i arenaen, så var det sådan ekstra underholdende at se dem blive, jagtet. Og i lige netop i den her historie, der sker det, at nogle af de mandlige fanger bindes, og så Perpetua Felicitas, de får lov at og være frie i øh, arenaen. Øh, forløbet i teksten er, at fem katekumener, øh, herunder Perpetua, som vi hører er 22 år gammel og en pæn familie og øh, pænt gift, øh, og så forsvinder hendes mand ellers ud af historien. Han spiller ingen rolle i den. Vi aner ikke, hvor han er, øh, og han tager sig ikke spor af det med, at hun også har et øh, barn med, et spædbarn, en spæd dreng med i. Øh, fængslet. Øh, nå, men de bliver altså pågrebet. En af de andre, hun hedder Felicitas, hun er højgravid, og hun ender med at føde i militærfængslet. Øh, øh, og så er der det her med, at Saturus, deres læger, han øh, melder sig, og så øh, sidder de altså først i øh, Vartex-fængsel øh, øh, sammen, og der er der noget, der tyder på, at de øh, i den fase øh, opholder sig relativt behageligt hos måske dem, der sindssygt anklager dem for at være kristne. De holder dem simpelthen lige bare i forvaring hjemme hos sig selv. Senere kommer de så i byens fængsel, og endeligt efter, de er blevet domfældet, så ender de med at blive overført til militærfængslet. Undervejs er der så en Heder Janus, der har dømt dem til at blive kastet for de vilde dyr. Og vi hører i teksten, at de skal så henrettes den 7. marts på... Æh, Cæsar Getas øh, fødselsdag for at, at fejre det. Ellers spiller kejseren ikke nogen rolle i, i beretningen. Det er ikke en kejserligt initieret forfølgelse af de kristne. Det er det ellers nogen, der kan finde på at sige, fordi de tager lidt fra skriptores historie af Augusta og lidt fra Eusebius og stykker det sammen og antager, at Septimius Severus indledte en forfølgelse af nyomvendte kristne. Og det kan jo så passe med det her med de katekumener. Men, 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 alt det hænger ikke sammen. Det er hjernespind. Altså kejseren spiller ikke nogen særlig rolle her. Det er, en, det er en, lokalt udbrudt øh, forfølgelse, vi har at gøre med her. Vigtige personer i historien, det er Perpetuas far. Han vil gerne have en til at falde fra. Han er ikke kristen. Så er det hendes spædbarn, og så er det besøgende kristne i fængslet, inklusive en diakon, som bestikker vagterne til at give dem lidt mere tålelige forhold. En del af teksten består af nogle syner og nogle øh, profetier, og der er i alt fire syner, som Perpetua har, og et syn og en profeti, som Saturus har. Og Saturus-delen af skriftet, det, det er sådan set kun et, et syn, der så er nedskrevet. I et af de her syner, et af Perpetuas øh, syner, der øh, får vi den passage, som har givet navn til mit øh, oplæg her. Fordi øh, der... Øh, øh, ser hun sig. Hun er bekymret for, om hun nu kan holde ud til den her prøvelse, at blive kastet for de vilde dyr. Og i den tilstand får hun så altså nat en drøm, og den beskriver hun så i teksten, den her drøm. Og i drømmen, der bliver hun ført til arenaen af den her diakon, som har været så venlig at bestikke vagterne. Og da hun så kommer frem, så undrer hun sig over, at der ikke bliver sluppet nogen vilde dyr løs på hende. I stedet så bliver der ført en stor, hæsligt udseende i ind, og så bliver hun klar over, at det er ham, hun skal kæmpe mod, og at det er dermed i virkeligheden, at djævlen hun skal øh, stride med i, i arenaen. Øhm, så skal hun jo gøres klar til den her brydekamp mod, mod djævlen, og der kommer nogle smukke mænd hen til hende og, og klæder hende af, og så kommenterer hun så i, i, i teksten, og jeg blev til en mand. Øhm, og det er som så meget andet i hendes del af teksten, så er det sådan meget knapt øh, sprogligt øh, beskrevet. Det her det er jo gefundenes fristen for moderne kønsforskere, som vil have en køns til studiet af antikken, og der er blevet skrevet rigtig, rigtig mange bøger og artikler om den her lille øh, passage og kampen med Ægypteren her. Og meget ofte bliver der jo skrevet, at ligesom jeg havde fat i med det her med kønsstereotyper opfattelser i antikken, og det her med, at man kan Lad kvinder løbe rundt i arenaen løse, og mændene skal man binde. Jamen, så er der jo rigtig mange, der skriver, at det er jo fordi, at hvis hun nu skal være mandig og kæmpe og vinde og sådan noget, så kan hun ikke være en kvinde, så må hun være en mand. Og her kan vi jo se det i teksten. Og øh, jeg må bekende, at en gang stod jeg også og underviste på den måde, og fortalte mine studerende det. Men så havde jeg en meget kvik romansk studerende. Måske skulle jeg lige skrive hendes navn ned, fordi hun er en, en god øh, skønlitterær forfatter også, så I kan gå hjem og måske købe hendes bøger her. Her et reklameindslag. Øh, hun er for længst færdig øh, kandidat. Men Flavia Teok, når hun øh, protesterede så og sagde, at nej, hov, Jakob, fordi længere nede i i teksten, så står der faktisk meget klart understreget, at hun både i selve kampen, og i da hun modtager sejrsprisen, der er hun stadigvæk en kvinde. Så hun kæmper som kvinde, hun vinder som kvinde, og hun får belønningen som kvinde. Så det er kun i forberedelsessituationen, hun bliver forvandlet til en mand. Så, ja. Øh, sådan kan man blive belært af sine øh, studerende. Og det, det er så det, vi har længere nede her. Altså at, at det, det er klart, at hendes kønsidentitet som, som kvinde er simpelthen i behold i striden. Hun vinder over djævlen som kvinde. Billedet det er sådan en mosaik, hvor vi har uh, måske sådan en slags kampdommer eller lanista. Uh, og det er sådan en, der ender med at komme og give hende uh, præmien. Og han tiltaler hende simpelthen, da han giver hende præmien med min, min datter, uh, så det er, det er sådan en Kristus skikkelse i, i synet øh, der. Så hvor øh, kønsforvandlingen måske sådan er lidt meget midlertidig, øh, så har vi til gengæld nogle ret klare øh, statusforvandlinger. Og nu skal vi se på nogle af eksemplerne på, på det. Der kunne være blevet hentet mange flere ud fra fra teksten her, men nu tager vi lige nogle, nogle highlights. Øh, hun får en meget høj status i forhold til Gud og Kristus, og sådan som illustration på det her, der har vi et, øh, et vægmaleri ikke om hende, men om en afdød fra en katakomb, øh, som simpelthen får lov at ankomme oppe til Kristus. Til Det bliver malet på hendes øh, gravmale øh, øh, her. Øh, Perpetua, hun er, er fængslet, og mens hun er blevet øh, er fængslet, øh, nu er hun blevet overført til byfængslet, øh, så opsøger en af hendes kristne brødre hende, øh, og altså her brødre i familiær forstand, ikke en af de medkristne bare. Og han kommer og siger til hende, at øh, du er allerede i så stor værdighed, kære søster, øh, så du kan kræve, siger øh, en meget god øh, oversættelse, som jeg reklamerer for til, til sidst, som er lavet af en tidligere professor i kirkehistorie, der hedder Jacob Balling, og nogle af hans studerende. Øh, ja, du kan kræve et syn. Og hvorfor roser jeg nu den her oversættelse? Jo, det gør jeg, fordi at rigtig mange andre tyske, franske, engelske oversættelser af det her, de er sådan lidt mere teologiske korrekte og siger, at amen, du kan bede om et syn. Men der står faktisk postulus i teksten. Og jeg mener, at det må være en bedre oversættelse, Balling har i gang i her, med at sige, at der, der er en form for krav i det her. Så det siger noget om den status, som brugeren i dialogen, og som teksten tillægger øh, Perpetua. Det her med, at fordi hun øh, står over for, hun har bekendt Kristus, hun sidder fængslet, jamen så har hun den her status over for Gud, så hun kan forlange at få at vide, at Gud skal det her ende med, at jeg skal dø, eller kan jeg få lov at leve? Det er det, brorren vil gerne have hende til, at forlange af Gud, at hun må få at vide. Og hun er i den her øh, store værdighed øh, allerede. Og øh, hun øh, bekræfter til broren, jamen selvfølgelig, jeg ved, jeg kan tale med herren. Og så siger hun igen i meget knap og klar stil, jeg forlangte, og her er, hvad der blev vist mig. Hun får synet samme nat. Øh, og i det her syn, der øh, ender det med, at Gud han, tiltaler Perpetua som mit barn. Og der er et af eksemplerne på i teksten, at Perpetua en gang imellem bruger græske øh, lånord, når der er et eller andet, hun vil, vil øh, understrege. Det er jo et syn, det handler om igen på anden vis, at hun besejrer djævlen og får lov at stige op til himlen, og der er det så, hun møder herren, og, det er det, der giver hende vidstheden om, at jamen, det skal rent faktisk ende med, at hun, hun dør, men hendes død vil blive en sejr over djævlen. Hun har det her spædbarn med sig i fængslet, og det er ret problematisk i nogle perioder, og til andre perioder er det en stor trøst for hende, men hun bliver jo ved med at bekymre sig, hvad skal der nu ske med det her spædbarn, når jeg nu dør, som jeg har fået vidsthed for, at jeg, øh, at jeg vil. Og der på et eller andet tidspunkt, mens hun er i fængsel, og hun mener, det er et mirakel, så ophører barnet med at have behov for at blive ammet. Og hvad hun også mener er et mirakel, så får hun ikke brystbetændelse ved den der pludselige stop af, øh, af armning, som hun ellers normalt ville have øh, fået. Vi springer vist over, at ja, til sidst bliver hun også kaldt simpelthen kristig øh, matrone øh. Ja, hun har stor status i forhold til øh, med øh, kristne, og øh, et af de øh, mest øh, prægnante eksempler på det, det er i de saturuses øh, syn. Øh, der kommer alle martyrerne igen op til, til himlen i det her syn, og der øh, møder de øh, engle og tidligere martyrer og alt muligt andet godt. Men så møder de faktisk også på et tidspunkt deres egen biskop, Optatus, og præst og lærer, Aspasius. Og øh, Optatus og Aspasius, de øh, står uden for porten til himlen og må ikke komme ind. Og øh, det må de ikke, fordi de er i strid med hinanden. Og det er til skade for deres menighed. Og de øh, beder mindeligt lidt Martyren om, kan I ikke male imellem os? Og så begynder Perpetua at belære dem på græsk, indtil nogle engle kommer til stede og går i rette med præsten og biskoppen og siger, nu skal I lade hende være i fred. Hun skal hvile, og så overtager de øh, belæringen. Og derfor har jeg sat et billede her på, igen fra en katakomb, af, af sådan en, det der det er en engel, hvis I ikke ved, hvordan en engel ser ud. Øh, og en engel kan altså godt være lidt en skræmmende en. Her er englen med svær i, i hånd. Og den her engel er ved at i rette sætte en testamentlig karakter af en, der hedder Biliam, som var virkelig på den forkerte vej. Øhm, og øhm, øhm, han vil ikke selv lytte til belæringen, så, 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 får, øhm, så får englen hans æsel til at stoppe, så han ikke fortsætter den der gale vej, han er på. Men altså, Aspasius og Optatus her, de er altså virkelig også på gal øh, vej, og de får læst og påskrevet i den her øh, tekst, og i tekstens univers er det Perpetua, der tager førerrollen. Altså igen en 22-årig kvinde, der belæger menighedens biskop og præst. Faderen er en øh, hovedrolleindehaver i øh, teksten, han opsøger hende gentagende gange i fangenskab. Uh, han opsøger hende både mens hun er i husarrest, han opsøger hende mens hun er i byfængslet, han opsøger hende endda under selve rettergangen. Og der um, kunne der være noget, der tyder på, at han har koordineret det lidt med uh, guvernøren Hilarianus. De har aftalt, at han skal prøve at hjælpe med at få overtalt papetøren, men det går galt. Øh, og så øh, kommer han til sidst også og besøger hende, hvor hun er i militær fængsel og afventer, afventer eksekveringen af, af dommen. Og de første tre besøg handler om det her med at prøve at få hende overtalt til at, at falde fra. Det var jo noget ret ejendommeligt ved de tidlige kristenforfølgelser, at øh, i de fleste tilfælde var det muligt at slippe for at blive straffet, selvom man bekendte, at jamen, jeg er en kristen, jeg har været en kristen, men hvis man bare ville love at holde op med det og ofre til guderne, bevise på en eller anden måde, at man var faldet fra, så kunne man undgå, øh, så kunne man undgå øh, straf. Og det er øh, hele logikken i hans besøg, det handler om det her med at prøve at få hende til at holde op med at, at være kristen, så hun kan bevare øh, livet. Det første besøg, det er, hvor øh, hun er stadigvæk i husarrest hos de her anklagere. Øh, og øh, der øh, munder det ud i en ret rodet, sokratisk dialog, hvor per sådan prøver at pege på øh, en kop eller en, en lille skål, og siger, at øh, sådan en, en kop eller en lille skål, kan den hedde noget andet end en kop eller en lille skål? Øh, og på samme måde, kære far. Så kan jeg ikke hedde andet end Kristen. Og da hun siger det her Kristen, så mister faren besindelsen og farer på hende, og vil næsten rive øjnene ud af hende, men det blev kun til nogle knops, og så går han så besejret bort. Det er egentlig ret interessant, at hendes, hendes argumentation er jo ikke så overbevisende, fordi hun, hun kan ikke helt finde ud af, hvad hun skal kalde den der kop eller skål, eller hvad det nu er. Så hun bruger faktisk to termer om den, og det, det får jo egentlig argumentet til ikke at være sådan helt så heldigt, som det kunne have været øh, det her. Men, men ellers øh, så bliver hans øh, djævelske argumenter, de bliver som, som teksten kalder det, de bliver, de bliver skudt ned øh, ved hjælp af det her. Øh, men øh, interessant nok så er der øh, i teksten sådan en en ømhed over for øh, faderen og Papito er godt klar over at han, han er ude i det her årtalelsesforsøg øh, pro sua affectione, altså øh, på grund af hans hengivenhed øh, til hende. Det er af kærlighed, han vil prøve at få hende til at, at falde fra. Det er en ret interessant kontrast til mange senere martyrberetninger skrevet i senantikken, tidlig middelalder, øh, hvor faderskikkelser, der vil overtale helten til at, at falde fra, de bliver til en meget almindelig øh, skikkelse, men der er de altid sådan meget entydigt tegnet negativt. Her er faderen meget mere øh, varmt, øh, skildret. På den måde meget mere interessant. I byfængslet, så forsøger han at overtale Papetua med hensyn til hendes spæde søn, men også hans hendes brødre, levende brødre, hendes mor og hendes moster. Og vi må forstå, at de er alle sammen kristne, og faren er simpelthen bange for, at hvis hun nu sådan meget offentligt angiver en bekendelse til at være kristen, kunne nogen så måske finde på at anklage dem også. Og så beklager han også, at han selv vil komme i vandry på grund af det her med, at hun står og bliver anklaget offentligt og, og dømt. Og så endelig kan han jo henvise til hendes spæde søn og prøve at overbevise hende om, at jamen, hvad skal der ske med, med ham, øhm, hvis du nu går i, i døden. Alt sammen, er det forgæves, og at det forgæves, og her har vi en statusforvandling. Øh, Nemlig klart, at han holder op, bemærker hun, med at tiltale hende som filia, som datter, og begynder i stedet for at øh, omtale hende som frue. Øh, og han græder, kysser hendes hænder og kaster sig for hendes øh, fødder. Så far-datter-forholdet er øh, vendt på hovedet i øh, status her. Vi skynder os lidt videre, for vi skal også se på lidt med martyrenes og perpetuers status vand i relation til myndigheder, f.eks. guvernøren Hilarianus, og i forhold til en tribun. Øhm. Per optræden øh, foran øh, Hilarianus, den er i sig selv sådan ret opsætsig. Øh, altså når han beder hende om noget, så svarer hun sådan meget kort og kontant øh, på det. Altså et eksempel på det her, øh, det er, når han sådan lidt omstændeligt har formanet hende om, at nu må hun også tage ofre, og hun må skåne sin fars grå hår, og hun må tænke på sit spædbarn og, og så videre. Faren er kommet til stede, sådan at han kan ligesom pege over mod, mod faren. Jamen, så siger hun bare, non fuck you, det det gør jeg altså ikke det her, og hun bekender sig bare sådan ret bredt til, at jamen, jeg er øh, kristen. Så øh, vil faren ikke rigtig holde op med at prøve øh, at overtale hende, og så taber Hilariano simpelthen besindelsen og giver besked på, at han skal have nogle, nogle pryl, så han kan blive drevet væk, så han kan slippe for at høre på flere forgæves- og overtagelsesforsøg, for det her det er ved at blive pinligt. Nogle gange bliver det brugt til at sige, at jamen, så passer tekstens billede af, at Perpetua måske er fra en relativt fornem slægt, så passer det her billede måske ikke alligevel, fordi sådan burde en guvernør jo ikke gøre mod en, en relativt højstatus person. Altså hvis han nu var en af dem, der tilhørte den kreds på det her tidspunkt, som man kalder Honestioras i stedet for Humilioras, så måtte man ikke som guvernør gøre sådan noget. Men jeg tror snarere, at vi har at gøre med her, at i tekstens universer, i Perpetuas udlægning af det, så er det et forsøg på faktisk at ydmyge Hilarianus og vise, at han er ikke kun i kontrol over sig selv, han er ikke i kontrol over sin egen retssag, han forløber sig. Det kan jeg underbygge ved, at hele teksten igennem, både i Perpetuas dele, i redaktørens dele, og i Saturus syn, de to eneste personer, der har To navne i teksten. Det er Papetua selv, øh, og så er det ikke den her guvernør, men det er den egentlige provinsguvernør i Afrika, som er død. For sagen er, og det understreges meget klart i Papetuas passage her i teksten, at den egentlige guvernør Minucius Timianus, og han nævnes simpelthen passende nok med to navne, han er død, og så midlertidigt, så har en prokurator og det er jo altså en person af lidt lavere status. Øh, han har fået øh, øh, midlertidigt Jus Gladi, altså retten til at svære retten, altså retten til at idømme dødsstraf øh, i, i provinsen. Øh, og øh, øh, jeg tror ikke det er tilfældigt. Der er lidt, lidt, lidt spot over for ham, både i det her med, hvordan han behandler faren, og så at han taber i ordstødet med Perpetua og så i, i det, at han, han får altså ikke lov at få i teksten to navne. Det er kun den egentlige guvernør, øh, der gør øh, det. Øh, videre i teksten, jamen der er flere andre episoder, hvor hun kommer i konfrontation med autoritetspersoner, en fængselschef, en tribun og, øh, og så videre. Øh, og hver gang, så trækker hun sig sejrigt ud af, af diskussionen. Og til sidst i rammeberetningen, øh, der øh, har vi også martyrerne, der optræder uforskammet over for øh, Hilarianus i selve arenaen. De gør det med fakta klart for Hilarianus, at du har dømt os, men Gud vil dømme øh, dig. De her fakter på en eller anden måde, det forstår både Hilarianus og tilskuerne, og det kan de ikke lide. Æ, så det ender med, at de får en tillægsstraf, inden de bliver kastet for dyrene, så får de bank. Æ, og... Øh, men senere i forløbet, og det er sådan en yderligere ydmygelse i teksten af Hilarianus, øh, så øh, gør han altså for meget ved Perpetua og Felicitas. Og, og det kan publikum ikke lide. Han går ligesom for langt i forhold øh, til dem. Og, og konkret der, hvor han forløber sig Hilarianus, det er, at han på et tidspunkt smider dem ind i øh, arenaen meget let på klæde, kun i nogle net. Og det, det, det synes folk, det, det er simpelthen for meget det her. Og så er han nødt til at hive dem ud igen og få dem givet noget tøj på, inden de så kommer ind og dødsdommen bliver eksekveret. Mønten her bruger jeg lige til at sige, at det er en augustusmønt, men altså, den, i Romers selvforståelse, så er embedsmanden jo den, den mægtige og, og, og sidder med lovrullen i hånden og, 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 og så videre, men det er ikke det billede, teksten giver, altså martyrerne, det vi De får en statusforvandling, der putter dem over. Øhm, vi har også i teksten, og det er gennemgående fra delen og ind i rammeberetningen, en udviklingshistorie, en forvandlingshistorie med en af deres øh, fangevogtere, en, øh, en optio, en slags øh, sådan underofficer, øh, da, og vi får navnet på ham på et tidspunkt, at han hedder Pudens, at, at han sådan i lidt en forvandlingsproces øh, ender med at blive så imponeret over martyrernes adfærd, så han bliver en kristen øh, selv. Han er nok ikke helt øh, home run free i øh, kapitel 21, hvor, hvor beretningen slutter, fordi Saturus må sådan ligesom prøve at få ham bestyrket i, at det, der nu sker med os, det skal du ikke se som, at vi taber. Du skal faktisk forstå, at vi, vi vinder. Øh, og sådan en måde at få det øh, understreget på, det er, at, at Saturus, han ligesom er i stand til at forudsige sin egen øh, dødsmåde, og da han så er hårdt såret, så siger han så til Pudens farvel, husk på tronen og se på mig, lad ikke det her forvirre dig, men lad det gøre dig øh, stærk. Så i øh, konklusion, øh, så er der øh, måske skuffende i forhold til min overskrift, ikke så meget kønsforvandling i den her tekst, som man ofte i forskningen har ville gøre det til, fordi det er altså kun i forberedelsen, hun bliver til en mand, som kæmpende og som sejrende, der er hun en kvinde, men der er rigtig meget statusforvandling til gengæld. Og hvis vi lige går tilbage til den første slide, så er det øh, simpelthen alle de her hierarkier, der bliver vendt øh, på hovedet, og i tilgift til det, så er der, som vi så, det, at martyrerne får en meget, meget høj status hos øh, Gud. Jeg fik ikke fortalt om også, at øh, Perpetua-herren afdød øh, lillebror. Øh, som hun i et syn ser være i et pinefuldt sted. Øh, og øh, så øh, bliver hun klar over, at det ligesom er mirakuløst. Hun er kommet til at nævne ham i bønden, og har fået det her syn af ham på det pinefulde sted. Så går hun i forbønd for ham, for ham og så får hun et nyt syn, hvor hun ser ham øh, i et øh, lyksaligt øh, efterliv. Så Perpetuas bøn er simpelthen med til og kunne udvirke øh, frelse for en afdød øh, lillebror. Det er igen det her med status over for Gud øh, fra den her unge kvindes side i den her øh, tekst. Jeg slutter med øh, lige at have en øh, reklame, for at øh, I altså kan få fat i uh, en, en rigtig god øh, dansk øh, oversættelse, der udover at have oversættelse, så indeholder den øh, tekst, altså latin tekst og rigtig mange gode øh, kommentarer, og øh, jamen, den, er, den er lavet på baggrund af et undervisningsforløb, som Jakob Balling havde, og så udgivet sammen med nogen der så for længst nu selvfølgelig er kandidater. Øh, så det, det er en rigtig god øh, publikation. Den latinske tekst, de, de havde ikke øh, noget til rådighed, som så, så er blevet lavet øh, efterfølgende. Heffernand der, han har været rundt og, og kigget på, på håndskrifter igen, og har lavet nogle mindre rettelser til, til det, som vi, vi, vi finder i Ballings øh, tekst øh, der. Og så længere nede er der lidt forskelligt. Øh, nogen, der har skrevet noget om det, og ja, i al ubeskedenhed sætter jeg en del på, som jeg selv har øh, skrevet om øh, det her. Tak. Er der nogen, der har nogle spørgsmål? Yes, um, jeg tænker sådan rent uh, mytologisk um, Hilarianus har det en betydning for det engelske ord senere, hilarious sådan at han er lidt til grin, og vi måske har det igennem ham eller var det sådan en reelt ting i latin på det tidspunkt nu snakker jeg da ikke selv eller læser. Ja, det, det, det betyder ikke ligefrem latterlig på latin, det betyder nok snarere noget i retning af lystig eller glad uh... Og, og det er ikke et helt ualmindeligt navn, det er heller ikke et meget almindeligt navn, men der er, øh, der er lidt en tendens i Romeriet til, at slaver giver man sådan nogle lidt glade navne. Felicitas, hun er en, en slave, og hun har et meget passende navn for en, en slave. Hilarianus, han er helt sikkert ikke en slave, men formentlig har han forfædre, der har været det. Øh, og øh, nu har jeg glemt hans navn. Reeves, Reeves. Der er en kanadisk forsker, tidligere phd studerende hos øh, Simon Price, hvis nogen kender ham. Øh, øh, Reeves, jeg kan ikke lige huske hans fornavn nu. Han, han har skrevet en tidsskriftsartikel en gang i 90'erne eller sådan noget, hvor han spekulerer i, der er en, en indskrift med en øh, prokurator i Spanien, der hedder Hilarianus. Øh, og han spekulerer, at han måske kan være den samme Hilarianus. Det er en, det er en prokurator i... 190'erne i Spanien, og han kunne måske godt have blevet overflyttet til, til Nordafrika. Og, øh, men, men, hvis det er den samme af så, så er det en fri person, og helt sikkert, altså kejseren vil ikke udpege en prokurator kunne godt være en frigiven, men, men, men kejseren vil ikke formentlig ikke udpege en til at styre så vigtig en provins som Afrika Pro Consulais. Der vil han ikke udpege en frigivenslave. Altså, så det, det, må være en fri, en prokurator, men måske med en slavefar eller en frigiven far. Det kunne jeg godt forestille mig. Det er det, er lidt, det smager lidt af et slavenavn. Øhm. Er der nogen andre spørgsmål? Jo, vil du ikke uddybe en lille smule selve forvandlingen? At det er konteksten, det konteksten, eller hvad siger den om, hvorfor hun pludselig bliver forvandlet, og så faktisk forvandlet tilbage igen? Er det fordi, hun bliver klædt nøgen, altså er det fordi, hun bliver af, eller er det fordi, hun skal opføre sig modigt, som om hun var en mand? Ja, altså øh, det der med, at hun skal opføre sig modigt, som om hun var en mand, det, det er jo den tolkning, som som regel bliver, bliver fremført. Det må, det må være derfor, hun skal forvandles til en mand. Så er det bare Problemet at lige bagefter bliver der sagt, at hun skal kæmpe som kvinde. Og hvis den her kvinde sejrer over den her ægypter, så får hun den her gren. Hvis den her ægypter sejrer over den her kvinde, så skal han dræbe hende med et sværd. Jeg kommer til at bytte rundt på lederne, men, men byt med det. Så jeg, jeg, jeg tænker faktisk ikke, det er det, vi skal have fat i. Jeg tænker mere, det er, at det er lidt upassende, det her med, at hun bliver klædt af. Og hvad jeg ikke fik citeret, så bliver hun også gnidet ind i olie, som man plejer at blive forud for sådan nogle kampe, siger hun så. Altså, så at hun bliver klædt af af smukke mænd og, og smurt ind i olie, det er måske upassende, hvis hun er en, en kvinde. Så, så siger hun lige, at jeg blev forvandlet til en mand. Og så går hun i øvrigt videre med synet, hvor hun ser sig selv som kvinde. Uden at man hører, at så blev jeg forvandlet tilbage til kvinde. Så altså, jeg tænker egentlig det er mest, fordi at hun lige er kommet til. at tænke på, at er det nu upassende det jeg får skrevet her, så må jeg heller lige sige, at jeg blev forvandlet til en mand. Altså, man så vi man kan blive behandlet som en mand ja. ved, at, ved at blive klædt af og olieret. Ja. ja. Vi har tid til et sidste spørgsmål, hvis der er nogen der har det. Så det er nok bare lige lidt mere at gå videre på, på spørgsmål, som man kan sige, at hun siger det der med, og jeg blev til en mand, når hun lige pludselig finder sig i konteksten af at skulle være, eller at være en mand, på grund af altså. altså jo altså, hun, hun er kvinde, men i lige præcis det øjeblik, så skal hun jo i kamp og behandles som en mand på trods af, at hun er kvinde. Ja, og jeg tænker, at det er næsten er af mest afklædningssituationen, der gør det ubekvemt at være øh, kvinde i i den kontekst. Så i modsætning til den gængse tolkning, der siger, at man er nødt til at være en mand for at kunne kæmpe, man, man er simpelthen ikke i stand til at kæmpe som kvinde, så kæmper og vinder hun faktisk som kvinde. Og det er meget mere i tråd med tekstens univers, fordi den hele tiden har det her tema i alle delene om, at dem, der har lav status, får faktisk høj status. Og dem, der er svage, de bliver stærke. Så det passer ind i tekstens univers. Man behøver ikke at blive til en mand og kæmpe som en mand for at være mandig. Man kan godt være sejrende og kæmpende som kvinde i den her tekst, med sin kønsidentitet i behold. Måske bliver den mere spændende på den måde, teksten også.